Nej, så får han mig! Ej! For helvede. Ja, sådan, sådan, men... Kan du komme og bygge for mig, for der er en base, der er en base, og de prøver at finish, Jeg tror ikke, de kan nå helt hernede. De kan ikke nå helt hernede, Cirklen kommer også lige om lidt. Ja, ja, ja. Det er fisk nok glad. Og så løber vi. Du løber og hopper og bygger. Oh. Jeg fik et kill mere der. Jeg ved ikke lige helt på hvem. Nej, prøv lige. Lad os... Ja, de er deroppe. Og den ene af dem var nok, det ved du. Jeg har kun 9 sniper bullets. Hvorhenne? Altså fucking idiot, man. Nej, hvordan? Oh my god. Han har mod drømmeshot som der. Nå, du prøvede at rush. Åh, damn. Hvis du kan komme, det kunne altså være for lækkert, fordi at det er os mod dem og så to andre. Så hvis du kan gøre det der, det kunne være for hjerne. Har du lidt materialer? Du har intet. Ja, fis, fordi der var kun en også. Ja, så... Ja, han er jo selvfølgelig død, det er klart. Er der? Var det ikke dem, du lige har dræbt? Nå, vi skal op og have noget af deres loot der. Nul. Ja, det er lidt noget lort. Altså, der må ligge noget loot op i deres... Ej. Der ligger en chok-jok her og et midtkick der. Hov, ja, du må lige bygge en dør, ven, sorry. Fordi jeg tænkte bare, hvis du sagde, der var nogle base lige nord, så tænkte jeg, jeg gider ikke lige sat så meget. Hvad har du af shotguns? Jamen, den er for vild. Mine bløde. Nej, ingenting. Jeg har 214 sten. Jeg har ikke sniper, tror jeg. En pump skader ikke 230 med at gøre den. Bare ødelæg det lort. Jeg blev ramt af en af anden. Bæres! Ej, hvad sker der, for den ikke rammer? Han er på det bjerg her lige foran mig. Fuck, jeg har været nede 1000 gange eller sådan noget. Ja. Ja. Jeg har 2 spectators, så jeg har været nede 8 gange eller sådan noget. Har du flere minis, eller har du taget dem? Bare drik et, så kommer jeg bare tager det andet. Eller måske, ja.
Jeg har nok en ene. Han er headshotet. Der. Let's go, baby. Let's go. Sådan, min gode. Easy. Vandy. Ja. Nice. Kæft, du er egentlig mange gange nede, Tars. Jeg var nede konstant, jo. Du var nede 4 gange, tror jeg, eller sådan noget. Jeg fik jo lige en eller anden hakke der, jo. Åh, der fik jeg sgu den sorte. Jeg fik den hvide hakke, den der Eva-hakken der. Et tager ja. Mere, Carlos. Et tager mere. Åh, oh, jeg er level 17. Ja, okay. Yeah, what? Jeg er level 11. Bliver du kun hjemme på grund af sæson 3, Thijs? Nej, jeg så sgu for længe kort content, hvis de til overvejret til skolen, og tænker, ah, fuck that. Okay, Carlos, den hedder 4 nu. Duos, Globus, det er 4. Ej, fuck, jeg vil altså gerne ned og hente den Elgato nede på Dame. Det kan du også gøre, jo. Det er bare gør det. Bare gør det, så det gjorde. Fuck, klokken mange grader. Den er 5:30. Jeg har jo taget hele streamen op, jo. Ja, er det så fisset, alt det du sendte? Jeg har lige lavet en waiting screen, hvis man skulle ind og købe et eller andet. Så må de jo ikke sidde og se kode og sådan noget. Nej. Men der stopper din stream jo automatisk. Nå nej, det gør den måske ikke, nej. Nej, det gør den nemlig ikke. Nej, det gør den nemlig ikke, når jeg har Elgato, så tager den bare det hele. Skal vi lige prøve en til det, så vi kan? Eller skal vi bare blive ved? Jeg tænker bare, at vi tager... Ah, fuck, nu skal jeg så sige Fatal, så bliver det Anarchy. Okay, jeg vil bare gerne have de wins, altså. Bare gerne have de wins lige nu. Fuck, det er vildt, at der er nogen, der har... Eller der er selvfølgelig sikkert bare nogen, der har fået 4 streg eller sådan noget. Ja. Altså, Daniel han hævdede jo, at man skulle se ham på nummer 1 hele sæsonen igennem, og... Der står der ikke Arts 1 nogen steder. Nå. Han skrev lige, at de vandt deres første game nu her. Gjorde de? Ja. Det skulle meget vildt. Men han skrev, at han ikke kan spille med nogen af os andre, på grund af, at man... Man må bare kun spille duo med den person, Altså for eksempel, nu kan du og kun Carlos... Der er Carlos, som kun spille sammen, hvis der ikke skal på leaderboards. Ja, ja. Det er så lidt mærkeligt, synes jeg. Det burde teorien bare være wins, jo. NEJ! Han har ét liv! Hvor er det den? Ja. Ham der, bare skyder ham, han har ét liv. Den gad ikke ramme. Jeg ramte ham 60-30-30, og så døde han ikke. Tag den der våben op, altså. Fucking du kan, de kommer nu. Ja, jeg ved det godt. Hahaha. Det er godt for sig. Stop, vi skal med at spektate. Ja, der render flere derovre. Jeg tænker bare, prøv bare lidt. Gå lige og spørg min lillebror, hvor mange wins de var.
Fuck, jeg rammer godt lige i dag, man. Damn, boy. Hey. Jeg kan lige to, mens du er væk. Ja, jeg kan godt se det. Det står under ens navn nu. Når jeg spekterer, så står der Carlos, og så står der Pius. Okay. Der var en, der var ligesom klar for en rand rundt. Han stod bare lige, han stod seriøst med papiret fremme. Han stod bare og kiggede. Og det var også, han var lige så dårligt som Darf, ham jeg døde til. Ja, det er altså hans ven, han så fandme, han ikke får gå ud af ham, der han stod bare skød. han er ikke kunnet ballpasse endnu. Ah. Eller noget andre ballpas for den sags skyld. Jeg synes, det er blevet meget mere smooth gameplay. Det er det. Fuck en fisk. Jeg rusher bare lidt rundt nu. Nej. Det var det tidspunkt her, Thijs. Nu er cirklen på vej ind, og det var det tidspunkt her, der var 26 tilbage først gamespillet. Der var vi vandt. Ja. Hvad er der en mere? Der kan være to deroppe. Ej, hvor fedt. Ej, hvor fedt, nej. Hvad er man så på randet med retail? Må der være lidt. Jeg fik lige tre på en gang med en trap. Fuck, hvor er det sindssygt lavet det der. Don't. Der er nogen der. Kom, så stille, så stille den i begge. Kom. Vi rusher dem sgu bare. Det er fightet helt vildt, den her. Ja. Jeg kører solo mod squad, der fucking 9 kills allerede. Syg. Nice. Finish his ass. 14 liv. Har du medkit? Ja, det har du. Ja. Nej. Har du mini shield? Det kan være, at du skal bare gå efter solo win nu, så. Ja, det prøver jeg.
Shit, man. Nå, hvor var det tæt på? For helvede, mand. Shush. Ah, men shit, altså. Nå. Lad nu være, altså. Hvorfor skal min headset oplade nu? Det kom alt for tæt på igen, mand. Please, lad mig nu finde... Lad mig nu fucking vinde, så jeg slår ikke hårdt. Thank you.
Hvor kæft, hvor gik de der? Er det for langsomt, mand? Let's fucking go, baby! Hey, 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 hey! We fucking did it, baby! Yeah! Hey, hey, the fuck you gonna do, huh? Just take a look at this shit, baby. I'm the motherfucking king of this shit. Y'all hear me? I'm the motherfucking king of this shit. Solo vs squad, come fucking at me, boy. 25 kills, man. Hey, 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 hey! Let's fucking dab on it, baby. Motherfucking kid with this shit. Solo vs squad, come fucking out.